I dag bliver de skriftlige afgangsprøver i folkeskolen bedømt af en lærer og en censor, men fra næste år bliver reglerne lavet om. Folkeskoleforligskredsen har vedtaget, at det kun er én censor, der skal bedømme prøverne. Men i nogle fag kan det betyde nogle usikre bedømmelser, og det kan gå ud over elevernes retssikkerhed. 21 søndag er taget med til de sidste terminsprøver, der bliver bedømt af 2 lærere. Her skal du møde Jonathan Holm Højvang fra 9. klasse på Gammel Hasserits skole. Der bliver hilst på vennerne. Retskrivningsordbogen bliver lagt klar, og fødderne tripper. Alt er, som det plejer inden en prøve. Og til afgangsprøven bliver Jonathan Holm Højvangs opgave bedømt af både en lærer og en censor, og det er han glad for. Jeg har hørt om nogen. Det var godt nok efter den gamle karakterskala, hvor der blev afgivet et 13-tal her på Gammel Hasserits skole, hvor vi er nu. Og så en skole, der ligger 1 kilometer herfra, blev der så givet 7 for den. Og det er jo sådan lidt tankevækkende. Men det er der ikke tid til at tænke på nu. Men fra næste sommer vil det kun være én censor, der bestemmer, hvilken karakter en prøve skal have, og det frygter formanden for Danske Skoleelever kan give en mindre sikker bedømmelse. Det er lettere for 2 personer at give en retfærdig bedømmelse end en, fordi at, 2 par øjne ser bedre end 1 par øjne. Det er Folkeskoleforligskredsen, der i november besluttede, at prøverne ikke længere skal bedømmes af 2 censorer, men fra 2016 er 1 censor, som er udpeget af staten. Kredsen består af Socialdemokratiet, SF, Venstre, Radikale og Dansk Folkeparti, og den skal sikre, at loven ikke bliver ændret efter et valg. Tilbage i klasselokalet er Jonathan nået til kommaprøven. Det giver sig selv, om Jonathan har sat det rigtige komma. Der findes nemlig en facitliste til prøven i retskrivning, men det er ikke lige så simpelt, når læreren skal rette stile i skriftlig dansk, fortæller beskikket censor Annette Vestergaard. Der er 7 vurderingsparametre, men der er ikke en eneste af de 7 vurderingsparametre, som er objektiv plus minus. Man kan sige, ja, facit er rigtigt, eller nej, det er forkert. Eller mere konkret. Den 60-årige dame fra Lemvig vil måske ikke have det helt okay med, at man for eksempel skriver bandeord i en stil, men en nyuddannet lærer vil måske se lidt lettere på sådan nogle ting og se mere på indhold. Og den forskel bekræfter Niels Egelund, der er centerleder for Institut for Pædagogik på Aarhus Universitet. Ja, vi ved fra den forskning, der er, det er ganske vist nogle år siden, men alligevel, at der er meget stor forskel eller en usikkerhed omkring bedømmelser. Det baserer han blandt andet på et forsøg, hvor 10 erfarne lærere rettede 22 danskstile med meget forskellige resultater. Undersøgelsen konkluderer, at nogen kiggede efter fejl, mens andre fokuserede på de positive elementer. Og den usikkerhed, den reduceres selvfølgelig, når der er 2. For skulle der være 2, der ligger i hver sin ende af skalaen, så finder man jo så gennemsnittet. Alex Arnsen repræsenterede Dansk Folkeparti i Folkeskoleforligskredsen. Han anerkender usikkerheden, men har tiltro til censorerne. Altså Elon har jo en pointe. Det vi jo bare skal sørge for, det er jo, at censorerne lægger vægt på de ting, som vi forventer, de kan. Og ser bort fra de mere subjektive ting i en dansk stil. Men selv uddannede censorer er uenige om, hvad der er en god stil. Det har Annette Vestergaard selv oplevet på censorkurser. Så får vi jo også prøvesæt, som vi skal prøve at vurdere. Og det giver også diskussioner. Der er lige så stor forskel på, hvad vi mener. Så det er ikke sådan, at man kan sige, at hele massen af beskikkede censorer, de vil være enige. Ja. Som dybest set kan man være uheldig eller heldig med sin censor. Men held kan Jonathan ikke satse på, for han bliver bedømt af 2 censorer til sommer. Mens sneen falder fredfyldt udenfor, bliver der slettet, slået ord op og sukket indenfor. Prøven nærmer sig enden, og Jonathan vil gerne have en god karakter. Der er mange elever, som måske vil føle sig uretfærdigt behandlet nu, især hvor karaktererne betyder mere. Fra august i år er der nemlig karakterkrav i dansk og matematik for at komme på erhvervsuddannelserne. Et karakterkrav på 0,2. I december foreslog regeringen samme karakterkrav for gymnasier, så for nogen får fejlbedømmelse større betydning. At hvis vi ligger med nogle elever, der ligger på knap 2, ikke, hvad enten det er 0 eller minus 3, så er det selvfølgelig problematisk, hvis man har en usikker vurdering. Alex Arnsen indrømmer, at det kan have en betydning for bedømmelsernes sikkerhed at fjerne en censor. Altså det bedste ville være, at man havde 2 sæt friske øjne på en opgave. Det vil sige, at læreren ikke var involveret, men det har vi jo ikke ressourcer til.
Men hvis der ikke er ressourcer til 2 sensorer, efterspørger Miranda Daxon, at Christiansborg åbner dørene op for flere klagemuligheder. Og som det ser ud nu, så er det sådan, at det er lederen, der har ansvaret. Du kan gå op og sige, jeg var ikke tilfreds med den bedømmelse, jeg fik for den her stil. Og så er der en person, der sidder og kan sige, gør vi noget ved det? Hvor man i virkeligheden burde lave en eller anden form for klageinstans, så man havde bedre muligheder der. Det ville i hvert fald styrke elevernes retssikkerhed. Men Alex Arnsen afviser at ændre på klagemulighederne. Vi fortsætter med det, vi har. Okay, så det er stadig kun skolelederen, som... Det er kun skolelederen. Men måske bliver der differentieret på et tidspunkt. Det kan jo også godt være, at vi vender tilbage til 2 sensorer i nogle af fagene. Det må evalueringen jo vise. Det vil også vise sig, hvor godt Jonathan har klaret sin prøve. Efter prøven er hans holdning klar. Selvfølgelig så synes jeg, at der skal være flere lærere til at bedømme. Men han vil da også gerne have en god karakter. Mellem 7 og 12 vil jeg da gerne op på.